Fucking, nej. Hej så, og velkommen til min første video her på YouTube. Timian, hvor er du hen? Jeg prøver at dræbe kaninen, men det må ikke. Hvor er kaninen henne? Nå, der. Det er ikke en kanin. Jeg har en rigtig god start. Jeg har 3 liv. 2 liv. Nej, fik vi ikke buen. Jeg dræbte kaninen. Bare jævnligt. Prøv at spise den her. Jeg gør den. Spejder. Spis den. Ja, jeg gør. Au, Victor! Jeg har kun et halvt liv. Du kan ikke dø af poison. Mit mad. Smager det her godt? Det er udmærket. Nå, vi skal finde et sted at overleve. Fucking... Endnu en kanin. Hvor der kan... Hvor... Jeg finder ikke nogen kaniner. Jeg har fundet 3. Jeg dræbte den. Fuck dig. Ja, men... Okay, vi skal finde et godt sted og overleve. Ja. Au. Jeg fik ikke engang noget ud af den her. Det er i orden. Ja. Hvordan skal vores hus egentlig se ud? Måske lige skal finde et sted at bygge vores hus. Skal vi ikke... Lad os dræbe nogle får, vi skal have en... Oh shit. Jeg redder dine ting. Bare tilbage til mig. Skal der... Ej, nej. Hvor meget uld havde du? Nå, vi har sgu da nok til sengen, Timian. Ja, nu. Men er vi de eneste her på? Hvordan er den spawnet derinde? Hvad fanden sker der? Det er flot. Nå. Og dit mad er her, Timian. Jeg spiser lige noget. Jeg er nemlig sulten. Er dine gulerødder? Okay. Lad os lige sove. Må jeg få resten af mine ting? Nå ja. Ups. Lidt. Hvis den skubbede mig udover, så var jeg død. Victor. Please. Så tag dine ting op. Jeg dør igen. Giv mig den, det her. Den gav mig den faktisk. Okay. Jeg giver op. Nej. Hvorfor dør du hele tiden? Det er jo, det skulle da ikke. Nej. En om. Nej, hvor er mine ting? Nå, det her. Det er Timian, jeg er næsten død. Er du klar? Kom nu. Jeg tager med mig. Hvis den der kyler springer nu, så græder jeg. Nej. Nej. Kom nu bare. Go, get it, man. Go, get it, man. Okay. Det her det er en rigtig dårlig måde at starte en video op på. Ej, hvad er det der? Nej. Hvad? Er vi tilbage til spawn igen? Det her det går ikke så skide godt. Okay, følg efter mig, så finder jeg vej til Sukoya. Nej. Fanboy jump. Okay. Jeg skal den her vej. Jeg skal lige spise for helvede. Vent! Ikke Jamen jeg har brug for liv. fordi jeg har noget imod tid, men skal jeg I need some more life. skal lige ud. En eller anden mærkelig grund tror jeg, det bliver en rigtig dårlig video med den måde, med den der start. Nej. Og det kan da altid redigeres ud eller et eller andet. Nej, det skulle da det er unikt. Nej, det er det kraftigt ikke. Vi kan ikke engang smadre blok her. Kan vi ikke? Nej. Og se gør sådan en Men det kan vi lige her, fordi der står en ovn. Enderman. Prøv at se ham her.
Han giver mig noget sejt tøj, han er, det kan jeg fornemme. Kom så. Vi kan... Snubble. Kløm. Ham der, han har en hjelm. Jeg vil have den hjelm. Jamen, han er fuld tøj, og han er også ved at dræbe. Et liv! Et liv, et liv. Jeg skal nok flække ham. Øj, han gav mig nogle fine sko. Ej, må jeg ikke få dem? Jo, det må du godt. Vi må også to der måske mest. Nej, det må du ikke. Hvorfor Protection 3, what the fuck? Giv mig dem! Nej! Victor. Okay, her. Er Dum det ko. faktisk protection? Okay, vi skal seriøst finde et godt sted at bo. Ja. Jeg synes, vi skal bo. Ah! Run! For your motherfucking life! Fuck. Jeg får flækker en endermand! Jeg har et halvt hjerte tilbage. Nej, Timmy, kan du se, der er en endermand efter mig? Nej, nej. Nej. Samler du lige mine ting op? Ja, rip. Kom TP til mig. Nå. Vi overlevede næsten en hel nat, og så dør vi om morgenen. Om dagen. Hvor er alle mine ting? Overlevede næsten en hel nat. Hvor er alle mine ting henne? Nå. Lad os gå herhen. Jeg kan fornemme, det er et godt sted. I protection. Nej, min sko. Vi bliver her indtil vi finder min sko. Jeg har dine sko. Nå, det ved jeg ikke det her. Jeg har dem der på. Ja, det er et problem, ærligt. Wow. Og jeg må indrømme, du er fandme vild til parkour. Her, hvor er du hen? Nede under vandet. Hvis du ikke kommer nu, så smider jeg bare dine sko her. Så vil du ikke gøre det i protection 3, jeg er klar over sygt god på det. Men så beholder jeg dem. Jamen, Her. jeg kan ikke komme. Giv mig dem. Det. Giv mig dem. De ligger der. Nå. Ja. Så indtil videre, så har jeg været død 3 gange. Og jeg har været død 1 gang. Jeg har... Nå, vi skal herop. Jeg kan fornemme det. Det var første gang, ikke? Altså. Hvor er du henne? Hvad laver du der? Det snyder tilbage til hinanden, medmindre man er død. For jeg magter ikke at skulle finde vores hus, når vi har bygget det hver gang. Lad os lave en aftale. Hver gang vi dør, skal vi bygge et nyt hus. Ej. Hey, vi er tilbage til mit spawn. Hey! Så lad os... Hey. Jeg har ikke mere mad. Jeg spiser rådden kød. Det gør jeg også. Kan vi ikke finde nogle monstre med sådan nogle tøj på? Jo, det kan vi godt sige, ja. Hvor er du? Nej, men der er jo ikke nogen monster nu, din nød. Har du alle mine ting, eller hvad sker der? Ja. Nå, i hvert fald... Kan jeg lige få min økse, tak? Vi bygger et hus lige der. Lige her. Okay. Lige her. Ey! Hvad med jo? Ej. Okay, lad være med at smide noget om et minut, fordi at... Hvor lang tid har den her video egentlig varet? Har du styr på det? Nej. Det er dig, der optager. Jeg ved sgu da ikke, hvor lang tid der er gået. Nå. Jeg var din gæst. Så du ikke sidder og snakker med dig selv. Jeg gider ikke at hugge hele træerne. Så skal jeg kunne Hvor holde. lang bliver den her, hvor lang bliver den her video? Jeg tror, vi brugte ret lang tid bare på starten, hvis jeg skal være ærlig. Nå, det er også lige meget. Det må godt være en time eller længere, hvis det er. Og jeg er en time sindssygt. Det er simpelthen bare min længde. Nej, det er det så ikke. Men altså, det er fint. Jeg glæder mig til, at du begynder at tjene penge på det pis. What? Nej, jeg smed mit sværd.
Fordi jeg vil gerne have halvdelen. What? Det kan man... Jeg går ikke efter at tjene penge. Nej, men det gør jeg, så halvdelen til mig. Er det der, hvor du... 75% nu, hvad jeg tænker over det. Du vil ikke have penge alligevel. What? Så skal du kraftedeme også købe en computer og begynde at spille CSGO. Altså, jeg har en computer. 2. Jamen en computer, der kan trække det. Hvordan ved du, min bærbar ikke kan det? Det er bare en fornemmelse. Her, Timian, lige her, der bygger vi vores hus. Ja, hvorfor gør du? Jamen jeg skal lige bruge min pickaxe. Ej, det skal jeg faktisk ikke. Hvor er du? Hvor er du der? Ja, det ser meget fint ud. I guess. Der er en masse får. Jeg vil lave en farm. Du kan begynde at bygge huset, så laver jeg en farm. Okay? Okay? Ja, det er helt i orden. Jeg har lavet crafting table. Så kommer jeg placere det i huset. Hvor er vores hus? Der. Kan du ikke også lige smide min pickaxe til mig? Nej, men jeg kan lave dig en kiste. Min pickaxe! Og noget mad, tak. Okay, den der til verden, så er den der til verden, for at vi hele mulige vidde. Et stykke svær. Hey, dræbte du den der Enderman? Ja, Fuck dig. Ej. det kan vi jo ikke finde ud af det. Hold nu kæft. Jeg kan alt. Jeg er Gud. Skulle jeg lægge noget musik ind over? Nej, det er lige meget. Altså, og hvis det er, så ligger det bare ind over bagefter i videoen. Bare lægge den sådan ind over, når vi ikke rigtig snakker, fordi det kommer til at ske tit. Ja, jeg kender godt følelsen. Altså nu er det jo de der fans bare sidder og tænker, hold nu kæft! Jeg har lige lavet en fucking træpickaxe, og jeg har en i sten. Du Hvad er det, jeg laver? En træpickaxe, du har lige sagt det. Prop din mad ind i ovnen. Jeg har... Ja. Nå. Jeg vil gå ud og være den farmer, som jeg altid... Hvad fanden? Yes! Der er ikke engang noget vand her. Jeg har brug for vand. Hvor er der vand? Her er der vand. Det er det flotteste hus, jeg nogensinde har bygget. Nej, det er det altså ikke. Det er også bare et begynderhus, ikke også? I forhold til det, jeg har set, så har vi... Og så opgraderer vi det. Woohoo! Na. Jeg skal altså lige bruge noget mad, bare lige hurtigt. Ja, det er fint nok. Jeg har ikke noget med. Nej, men det har du ligesom lagt i ovnen, Pølle. No pølle. No, Pølle. Du skal ikke pølle på mig. Det griner jeg faktisk af dig. Når du kigger på mig. Jeg er verdens bedste husbygger i Minecraft. Fordi jeg hedder Victor. La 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 la. Men det her det er din første video, right? Du skal lige fortælle, hende der er med i videoen er faktisk en dreng. Ej, det er bare gas, det er faktisk bare min kusine. Bare din Nu smider jeg min økse, for helvede. Victor. Det er mig. Det er din allerførste video, du skal lige være sådan, hej, jeg hedder Victor. Jeg bor i Danmark, og jeg kan godt lide flødekarameller. Jeg kan ikke lide flødekarameller. Nå, men jeg fik da de 2 andre ting rigtigt. Nu ved de jo, hvor jeg bor henne. Jeg kan ikke uploade den. Fordi det kunne de ikke regne ud efter, at vi snakker dansk. Faktisk også 2 år på tysk. Ja, og det skal lige siges, vi er faktisk venner med de store YouTuber her. Just got respawned. Bare lige, ja.
ved ikke, om du kan huske det, dengang jeg stalkede ham. Det er nok ikke så godt at sige. Jeg har hans adresse, hvis der er nogen, der bare skriver Altså, mig. hvis der er nogen, der er interesseret. Ej, det var en joke. Jeg har dem, men i min køn. Om natten, der lister jeg hjem til her. Ej, for det er så han flyttet, har jeg hørt min søster sige. Ja, han har fået egen lejlighed og det hele. Ja. Ja, ja. Jeg kunne godt lide ham, der hans ven. Hvad var Jonas? Eller sådan noget. Ham Nej, på jeg må ikke sige hans rigtige navn. Hvad var det, han blev kaldt? Mikkel Wulff. Nej, hans ven. Nå, hvorfor må du ikke sige hans rigtige navn? Det er fordi, at det skrev jeg engang i deres livestream, så var han sådan, du skal ikke kalde mig mit rigtige navn. Nej, undskyld. Er det ikke et eller andet Pelle eller sådan noget? Pelle. Nej, det var ikke lige det. Nå. Vi er verdens bedste YouTubere, og dem, der ikke mener det, de skal henrettes. Hitler den anden. Bare lige så I ved det, jeg har planer sammen med en af mine andre kammerater om at overtage verdensherredømmet. Bare lige. So you motherfucking know. Nu kan vi overleve natten i hvert fald sådan pt. Prøv lige at tænke på, at der har været sådan YouTubers, og de har været bare sådan, for eksempel, hvad hedder han nu? Benji, altså, jeg kan ikke huske, hvad for eksempel PewDiePie, fordi jeg tror alle ved, hvem PewDiePie er. Jeg ved ikke, hvem han er. Pis. Han har været sådan med på 5 subscribers, ligesom dig. Ja, prøv at tænke på det, ikke også? Nu ligger han på 40 millioner. Sådan cirka. Lidt over 40 millioner. Nej, noget over 40 millioner. Det gør han i hvert fald nu. Men til dig, der ser den her video i 13.000, der er han jo nok død. Ej, kan vide om de ved, hvem han er, fordi at 13.000, fuck det, jeg snakker om, mand. Det er jo ret meget. Prøv at tænke på, hvis I ser den her video i år 2030, eller hvornår fanden I ser den her video. Der er jeg sgu nok den dag i dag blevet en stor YouTuber. Ej, det ved jeg så ikke. Måske stop. Jeg overvejer overhovedet ikke at lave flere videoer. Nej, selvfølgelig ikke det. Ja, det skal være min første og eneste. Jeg optog engang en video, men jeg uploadede den aldrig, fordi jeg sagde, jeg håber I nød videoen, og så må I se med næste gang, hvis jeg laver en video. Hvis jeg altså gider. Hvis jeg gider lave en. Wow, bare virkelig. Jeg glæder mig til at lave en video. Altså, det kommer ikke til at ske før med 4 dage. Se med om en måned. Det var den næste video. Se mere om 2 år, når jeg endelig får en ny computer. Øj, for helvede. Og et liv. Og et liv. Hey! Jeg håber på, at jeg kan købe et på eBay. Men hvad var det egentlig, jeg var i gang med at lave med det der træ? Det er rigtigt, jeg skulle lave torches. Nu har jeg jo så ikke mere træ. Kan du ikke lige låne mig det der træ? Jeg har ikke noget træ. Nej, men nej, der var noget i kisten, det er lige meget. Nå, jeg har 13 stykker træ. Vil du have dem? Nej, tak. Nå. Det vil jeg faktisk ikke. Hvad er det, du har på din bræk? Det er en Minecraft-blok, din nød. Nå, det ligner altså en nød. Pardon. Nej, men din Mario, ærligt, jeg har hørt på det 80 gange. Jeg har altså ikke sunget den 80 gange. 3 gange så. Det. Hvor er det bare smukt, det her. Har du set min flotte farm? Flotte. Der er intet, der bliver flottere end det her hus. Min farm. Nej. Har du set den? Nej. Så kan du ikke sige sådan noget. Det kan jeg i hvert fald. Gå ned og tjek den ud. Den er grim. Jeg har set den nu. Hvorfor siger du, den er grim? Den er flottere end dit hus. Mine øjne begyndte at brænde, da jeg så den. Det er fordi, du bagefter har kigget på huset. Fuck dig, du skal bare ikke disse mig, så bliver jeg faktisk meget ked af det. Altså nogle gange, når de klør i min numse, så kan jeg godt finde på at klø igen. Ej, det klipper jeg ud. Jeg lige mistet 3 subscriber. Det har jeg nok. Så nu er det nede på 2. Ej, det er sådan noget, min mor plejer at sige. Ja, jeg ved det godt.
kan du ikke huske til min fødselsdag, hvor hun bare råber det, når jeg råber sådan et andet. Har du, er det en kløe gået væk? Jeg var sådan, Jeg havde bare alle mine seje venner på besøg, det skulle hun ikke sige foran dem. Og hvis I spørger, hvor gamle vi er 80 og 72. Hvad giver det? Nej, det har jeg ikke engang lyst til at regne med. Fordi at vores forældre siger, at vi ikke må give vores rigtige alder. Gør de det? Nej. Ej, jeg bliver 17 her til den 18. januar. Ej. Ja. Rita, du ved godt, det er den sådan 29. januar, ikke også? Ja, det ved jeg godt, men hold nu kæft. Det er bare mig, der er en idiot. Ja. Du skal ikke... Jeg minder mig om det. Okay. Hold kæft, det klør, mand. Lige i håret. Jeg skulle lige til at sige noget andet, men det kan være, der er små børn, der ser med, hvis du forstår. Jeg tror i hvert fald, jeg ikke bliver store børn, der ser med. Hvor gammel er du så? Jeg er 42. Når du ser fedt ved? Nej. Nej. Overhovedet ikke. Den ældste YouTuber. Jeg vil have et vindue der. Lige her. Svar. Og der skal være et vindue her. Hvis der ikke kommer et vindue her, så græder jeg. Det er skævt, og det er rigtig grimt. Hold nu kæft. Det er Det er virkelig skævt. det er det smukkeste, du nogensinde har set. Det er skævt, og der er bare sådan et hul ud. Hvad er meningen med at have et hus, hvis du bare laver et hul ud? 2 huller endda. Det er ikke i orden at disse andres flotte hus. Jamen, det er grimt. Jeg gør faktisk noget ud af den her bygning. Lækker det lige så meget for mig? Nej, for dig, som det gør for mig. Hold nu kæft. Sig bare. Nå, jeg vil gå ud og dræbe nogle monstre. Det vil jeg faktisk ikke, for jeg har ikke noget mod. Bagefter vil jeg gå ud og gøre det. Sådan. Og så skal vi lige gøre noget mere. Og så... Okay, og så afslutter vi videoen lige her om lidt. Hvorfor? Og så optager vi den næste. Synes du ikke, den er ret kort? Hej så, og ja, ej. Jeg var sådan, Stil dig ved siden af mig. Victor, det her pis, det irriterer. Jeg kan ikke komme ud. Sådan der. Her, nej, du skal komme hen til mig. Stil dig ved siden af mig. Nu siger vi farvel. Nej, stå og kig op i kameraet. Hvor er kameraet? Den var jeg kigger. Hej. Hej. Jeg vil gerne... Jeg har glemt, hvad jeg skulle sige. Nå. Tak fordi I så med. Jeg håber, I nåede videoen. Og skid.